Hvad sker der, når man koger en agurk? Hvem ved? Der er kun én måde at finde ud af det på. Lad os prøve ad. Hvor lang tid må sådan en agurk skal koge? 5-10 minutter? Lad os se, hvad der sker. Sådan, hvis det vil være op at koge, så skal det nok bare have et par minutter måske. Jeg vil helst ikke prikke hul på den for at se, om den er ved at være mør eller hvad den er. Alt den gode agurkesaft skulle jo nødvendigt komme ud i vandet. Ja, der skete det! Op og koge! Jeg har nu officielt kogt en agurk. Men det er ved at være godt nok. Nu er der et øjeblik. Den dufter sådan lidt af kogt broccoli eller kål eller sådan noget. Lad os prøve at skære den over. Faktisk stadig meget fast. Den skulle nok have haft meget længere. Jeg tror sådan en vandig ting som en agurk blev sådan kogt ud på et øjeblik, men det gør den tydeligvis ikke. Den er blød i overfladen. Vi giver den sgu et øjeblik til. Den flyder ovenpå. Så skal den bare op og koge igen, og så giver vi den et godt stykke tid den her gang. Ja, nu synes jeg da, at den har fået rimelig lang tid. Lad os prøve at tage en af dem op. Den er da noget mere mør nu. Men den er stadig sådan godt fast i kødet, faktisk. Men også rimelig blød og slaske. Den skal nok have lidt længere tid. Så nu er den vel for omkring 20 minutters tid, tror jeg. Det er måske ved at være godt nok. Lad os prøve at skære den over. Nu er den dejlig blød. Og den holder pænt farve indeni. Lidt fast, men også meget blød konsistens. Lidt som en kartoffel med mere snasket. Så nu har vi prøvet at koge en agurk. Det gik jo sådan set meget fint. Så må der være tid til at smage. Det lugter sådan lidt bøvet, måske. Lidt sådan asparsagtigt i virkeligheden. Ja,
ikke helt dårligt. Nu er den sådan lidt udkogt. Og der begynder den at få sådan lidt af spartakken smag. Her er den mindre kogte. Ja, den er lidt mere fast i kødet, som forventeligt. Når I er derude og koger jeres agurker, behøver I ikke give den hele 20 minutter. Den smager faktisk fin, men lidt mindre. Giv den 10 minutter og et kvarter. Så tror jeg, den smager bedst varm faktisk, når først den er kogt. Det er jo nyt husmorråd. Husk at spise jeres agurker, mens de er varme.